Jeg er i gang med sådan en opgave om krigen i Syrien, og at herfra prøve at få kontakt til en af de frivillige i Grækenland over Facebook. Og her i går lykkedes det mig faktisk at nå frem til en af de frivillige fra Røde Kors. Og hun fortalte mig omkring, hvordan forholdene var i de her flygtningelejre sydpå, og hvordan de ikke rigtig fungerede. Og altså, hvor mange der egentlig var kommet der til de sidste par dage. Okay. Ej, det lyder helt vildt godt. På Facebook kan man være heldig at få helt dagsaktuelle informationer om noget. Og det gør det ret spændende. Og man skal bare tænke sig grundigt om, hvem man kan stole på, og hvem man kan kontakte. Og her ved man jo selvfølgelig, at Røde Kors er der. Men det kan også være nogen, som kender nogen. Og så spørger vi bare lige på Facebook, kender I, eller du, nogen, som jeg kan kontakte vedrørende det her DM-emne?